Prøv at se her. Hvad nu? Nej! Er det ikke bare super... Hæft, hun er lækker, mand! Jeg kan da ikke se det, mand! Er det ikke bare sød, mand? Nå! Prøv at se her. Må... Ikke? Den er... Altså, ja, men den, for den er bare så sjov. Kan du godt forstå? Jeg har bare tænkt på den i... Ja, i et år, du. Snart. Hvor jeg bare tænkt... Det her, det skal vi altså en dag. Den skal bare hjem i haven, det kan jeg godt se. Den skal hjem. Den skal vi hjem. Den er jo for lækker.